Inden for ganske få år er vi 10 milliarder mennesker på jorden. Og lige nu i Danmark bruger vi ressourcer svarende til 4 jordkloder hver eneste år. Derfor er det afgørende, at vi finder nye veje til at bruge de allerede eksisterende ressourcer for at passe på vores planet. Og selvom du lige nu tænker på, om du som individ overhovedet kan gøre en forskel, så skal du vide, at selv den mindste forskel skaber kæmpe ringe i vandet i fremtiden. Vi bruger blandt andet HVO-biodiesel i vores lastbiler og maskiner, genbrug af byggematerialer, og vi søger konstant efter nye og alternative måder at gennemføre vores projekter på, er nogle af de steder, hvor vi har valgt at skabe vores ringe i vandet for at passe på jorden. Vi er et godt sted for gode folk, og vi har valgt at tro på, at disse ringe er med til at skabe den bølge, der sikrer vores børn i mange år frem, så de også får muligheden for at opleve vores fantastiske planet.